Hold da kæft, en drøm, mand. Og hende flamingobien. Kæft, den steg. Det skal da bare være 20 timer. Det er det klart. Jeg må sige det til bestyrelsen med det samme. Bestyrelse! Bestyrelse! Vi er jo helt fortabt. Og hvor er Arne egentlig henne? Bestyrelse! Bestyrelse! Jeg har svaret. Jeg ved det. Vi skal have en kabaret god revy. Lad os så komme i gang. Let's all go to hell in a fast car and keep it hot.